I Felsted har man også så specielt som et stenlav. Vi har sat to af lavs mellem stævne ved fod af Bygbjerg og spurgt dem om, hvordan sådan en idé var opstanden. Det er vi flere, det har fået, og det var i forbindelse med en motorvej, Kleplev-Sønderborg motorvej. Der fik vi idé om, at det måtte være nogle sten til Aarhus, det er nedfra. Så de, vi mente faktisk, de sten, vi har fået, at de er fisket ned ved Grøngårds Slot. Og det er i 2010, det er, hvor vi fik fat i de sten. Og så blev de sat op på Stenvej. Og den igen, det er en hyldest til Falsteegnens erhvervsdrivende, fordi vi skulle gerne have lidt gang i det private erhvervsliv her, og påskynde deres indsats. Og den anden sten, den kalder vi nabosten, det er så et påskyndelse, hvor vi har et godt nabolag, mine forældre og så Torvalde. Og der står det, at vi skal være mod andre, som vi er mod os selv. Og der har vi så et citat fra Biffola. Jeg kan ikke huske det lige nu, men sådan cirka. Så det er de to sten. Og formålet med hele det var at få synliggøret Falsterien, så vi ikke blev glemt i den store Morå Kommune. Men er idéen med, at det skulle oprettes et lav, hvordan er den opstanden? Det er fordi, at vi helst ikke ind og søge om tilskud ved det offentlige. Fordi at det er ingen af vores tilkast, for der er jo alt det der med regnskab og hvad hedder det. Vi heller bare har nogle sten op, og så er det baseret og sponsorstøt, og så går jo gratis arbejdskraft. Og der har vi her en mand med, der har vi her Henning Christiansen, han er jo med i Stenlav, Henning Christiansen, og vi har Christen Smag med, og Hans Jule, og Mathias Regnskov Petersen, og så har jeg også selv været med. Og så har vi indimellem og har min bror Jens nogle folk til at hjælpe med. Og der har vi så har Elert, Peter Elert, stenhugger, han har så hugget de første sten dernede ved, hvor det sten er, og Stenvej. Og det er så med sponsorstøt fra BHJ, fordi de er mange år kørt forbi med deres landbrugsmaskine, og de gav, jeg tror de gav 10.000. Sybank var også øget og give 5.000, og så har Solmarkise, han har givet et tag. Så det er alt på privat basis. Vi har en meget stram høringsprocedur for optagelse. Det er faktisk nemmere at komme i EU, end det at komme i Stenlav, for man skal ind og høres ved bestyrelse. Det er vist igen en dame, det har spurgt Mathis om hun kunne komme med, men han så det var ikke for dame. Vi har så taget en dame med hos I-linje, og det er jo så Tony Diana Jensen. Hun er ikke med i bestyrelsen, men hun er vores kunstmaler. Det er i hvert fald hende, der er kommet med i dag ude fra den store sten, der ude ved Lilleskov. Der er det jo den der isbræn Slædmej, og der kører hun lidt videre. Så hun er både god til at stræk, eller hvad hedder det, at tegne, og så er hun også god til at finde nogle gode citater. Vi kommer til navn ved de andre stener. Nu specielt Hyggbjergstenen. Hvad er historie bag den? Det tror jeg. Ja, det er jo langt tilbage, da vi var børn. Ja. Og tror jo alt. Der fortalte jo os forældre til klokken 12 om nat, ja. Der løg Bygbjerg sig og glående pæl. Og så lige kom det 12 uger af nede og løg det nede inde. Og som sagt, det tror vi jo i mange år, indtil vi blev lidt gamle. Så kunne vi godt fatte det jo. For eksempel, jeg har været oppe og snakket med den tyske skole. De er veldig gode med at vandre rundt. Og fritidshjem har jeg også snakket med. Jeg har opfaldt til fritidshjem. Så de har godt af at gå hen og få en tur. De har godt af at få lidt motion og komme herop, de unge mennesker, og så kan de også løse lidt om trold og bygge. I 22, da vi var heldige fra Tour de France op ad Møllevej, så tog vi, det var så meget historie til det skulle mindes. Og derfor fandt vi en sten, hvor det lå hjemme i min standstak. Hvor vi så snakker om, at vi skulle have en indskrift over, eventuelt årstal. Og det fik vi så gøje, og vi søgte, at kommunen havde en fond, vi kunne søge om. Og det blev bevilget 5.000 kroner til at hugge årstal, dato af årstal ind og begge sider af stenen. Og så fik vi en jo hugget, og så satte vi en op. Og den kan stå det til 10 år evige, og mindes om i 22, da vi har i Tour de France.
Vi har senere har vi så sat andre sten op, og det er så igen for Nørballe, og det er egentlig Hans Jules ejendom, hvor det er vi kalder en områdesten, for det er jo en del af Falster Nørballe. Og der tror det er årstal over, det kan du da. Nej, det er bare det Nørballe. Det er for at bibeholde lokalnavnet. Ja, lokalitet. Ja. Og så var det en landmand, Frede Bølne Neo Bakkeli, han blev nysgerrig, så sagde han til os, han vil godt give en sten. Og han her i mange år, han er gavn i skole, i Skovfuld skole, og der, når han kom i skole, så spurgte Lær Jensen, Frede Bølne, om han var snubbelt af Bredegej, hvor han bor den 55. Bredegej. Og den har vi så sat op nede i nærheden af hans ejendom, og der står det, dit liv er kort, men stenes er evigt, så vi satte over de sten, de holder længe. Så har vi også, vi har glemt Mathis. Nej, skældsten. Vi har jo vandskæld op ved og Møllevej, henholdsvis til fra Råfjord og ud til Vio. Og det har vi så sådan sten, hvad det symboliserer vandskæld. Og så er han selv finansieret en sten for et kleinbarn, og den står om i sving ved Møllemosevej. Og det er han, hans søn Allan Petersen og Heidi Haubjerg Petersen, de har været gode til at bare gå, hvor den måtte stå det ved dem. Kleinbarn gik om først fra 1899 til 1960. Så kan det være, at vi måske også skal nævne, at Historisk Forening, de har jo også sat en masse interessant sten op. De satte den op i Tumbel, og det var Tumbelbyen, det var navnet af de første, der blev fri. Den her Tumbelbøndernes frihedskamp, den sted med i Tumbelby. Og så er der blevet sat en sten op for Makkeprang, fordi det er Historisk Forening, for vi rådte lidt rundt af, hvilke var helt berømt her, er det født her i området, sådan så vi kan markere os, og de kan jo fint få et navn over en sten. Det er jo mange interessant sten rundt omkring ved de forskellige bøndegårde. Altså Skovbo Gård har en flot sten, og så er der også nogle private erhvervsdrivende, de har sat op ved maskinsmag. Der var Mathis jo konsulent ved, hvad hedder hun, Lene, frisør, der stillede ved maskinsmag. Og så er det Frank Sørensen, han har hjertet op for sit firma. Han har været selvstændig entreprenør, og så blev det opkøbt af Gatav, fordi det hele selskab. Men det har han heldigvis fået sat op med sit navn, så han har fået markeret, at han har selv været i gang. Det er i hvert fald nogle af de ting, det er. Og vi har flere projekter, men vi skal jo passe ud ved Folk 3, og Hans, han er jo vores finansminister. Det er ikke så mange penge i kassevalget, det snakker du om. Det er lidt med de penge, det er. Men det har vi fundet ud af, han har været jo. Ja, det er privat arbejdskraft, eller hvad hedder det. Ja, det har vi. Ja, vi har jo som sagt søgt støtte, og dengang det var en startkapital, vi har i, blandt andet, hvor du stiftede et beløb til Casio, og Christens Mag på 500 kroner i, som beløb til at begynde med, sådan har vi jo hen og vej fortalt lidt. Vi har i hvert fald følt god opbakning, altså, så det, og vi ved jo, de sten, hvis det er evigt. Ja. Og den det selve bygbærsten, det med trold, det er jo lidt, som vi snakkede om før, at det er lidt for, at børn de skal blive lidt nysgerrige, og de skal jo have noget motion her med corona, og så kan de jo godt søge lidt information om det, og så tøs med, at det går nok om tysk skole og dansk skole, de konkurrerer om, hvem der kan lave de bedste historier. Ja, så over Facebook, så var det igen, det var, jeg tror han hed Jan Tomsak, så sagde han, han kunne have haft, det var navnet, der hedder Krogman. Og det havde man jo nede ved Kirkdam, vi havde haft i Falster, de havde haft rundt omkring. Og det var egentlig et effektivt middel til at holde børn fra, de er jo altid nysgerrige med vand og ild. Men Krogman kunne jo et vidt tøt over på det, han, ja, vi hentede en lidt karusse en gang imellem, men jeg tøtte, det var en sjov idé, han lige fundt. Så det er det sjove, at det kommer nav som vi tager regn med. Og Henning Christiansen, han har jo
idé om et storkelav. Og han har jo ved at få en del børnebørn, så han kan godt få en stork på storkegården. Det var sådan lidt ved et tidsspring. Ja. Fremtidsplaner, hvordan har I med dem? Altså vi regner jo med, at vi blev af hunde, så vi har selvfølgelig en lang tidshorisont foran os. Men vi har i hvert fald, vi tøs godt, at man kunne påskynde lidt med at sætte nogle oplysningstavler op. Vi fik det den første, vi fik det ved Solmarkise, og planen er jo så lidt, at det trækker turister til, og når det er mange turister, der har været der nogle gange, så gør der ved, at de har lyst til at bosætte sig i Falster. Så de ikke bare tror, det er Land of No Man, eller hvad det er navnet, det kolder det Sydenborg. Det skal de ikke have lov til. Så lidt fremtidsplan, det er lidt det med jamen, for eksempel, at få en pjæse. Vi skal jo have en tavle op, for folk er uforstående for det her. Det skal være til den historie, hvor vi har lige høje, til den kan komme videre. Så jeg ved, hvordan det kan laves, men altså, det kunne være lidt fremtidsplan. Og det er mange, andre, altså det kommer mange frivillige. Vi har jo en afgang, har vi jo i dag om en sten for husmand nede ved Kitting. Ja, det sidste i 1952, hvor det blev udstykket. For at markere. Det er historie, det er historie og natur, vi godt vil have. Og så at vi kan få de der flere erhvervsdrivende til her, og så kommer folk og bosætter sig. Så behøver de ikke at have tre biler. Godt. Jeg sagde tak for det, vi vil være til det her. Vi sagde jo mange tak til dig, Kaja, og du frivilligt tager rundt og tager optagelser, sådan navn som vores udenrigsminister Mathias Regnskov Petersen, han har desværre ikke tid i dag. Og Tony Diana, hun arbejder jo med at klippe folk i Sønderborg. Hun har sin store frisørsalon i Sønderborg, så hun har ikke rigtig tid til i dag. Men det kan vi ikke. Du kan snakke med hende en anden gang, hun er helt sjov.